Tilbage på julen. Jeg er taget ud på øjenmarken. Jeg tror, at den er henne. Den ligger derinde i vandet. Hold nu! Hold! Tak. Jo, vi har en panikbøj her. Ja, men jeg er lige så kommet til den. Hold kæft, den er god, den her! Ja. Nej! Og vi rydder helt rigtigt, så. Ja, det gør vi. Så fik jeg min bøj! På, Jo. 172! Det er det hele, jeg synes, det er højt. Det er 400 ude i et udløb. Prøv at se den er derude. Det er det fedeste udløb, jeg nogensinde har haft, den her. Det lyder bare så godt. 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 Så er vi på, og den har kogt, den her. Det kan jeg mærke. Der er no doubt about it. Er der sindssygt, du fik lavet på den? Ja, det blev det 2 år. Det var der, den opdagede det, fordi den stod egentlig bare derude. Ja. Ikke. Sådan, mand! I morgen, vi vinder Trolling Master! Vi vinder den i morgen! Det er altid noget, GoPro'en også har lyd, Joe. Her er jeg ikke i tvivl om, der er bidet. Faktisk, ja, så er det en digi bærepose. Det er godt nok en plads. Det er din håndværksbærer. Ja. Fuck, man, det er godt. Den er i hvert fald over 6 kilo, den her. Nej, vi kører, man. Hold nu kæft. Ja, sådan er det bare. Er ikke det samme? Nej, ikke helt. Det ligner sgu da et smule blink. Oj! Yes. Op, pas på den stang. Den er stor. Jeg hoppede af blinket. Den er stor, den er. Det er en 10 af det. Skål til kameraet, skål til Facebook.